Med denne sko fra Grisport får du en slidstærk og robust sikkerhedssko. Har Vibram ydersål, som er en af de bedste såler på markedet. Har en PU mellemsål, som bevarer støvabsorberingen i hele skoens levetid. Overdelen er lavet en kombination af fuldnarvet læder og Corduros tekstil, som gør den slidstærk og åndbar. En TPU slidnæse, så den kan tåle knælæggende arbejde. Og en borelukning, så du kommer nemt ind og ud af dine sko, og som spænder ens, hver gang du tager dem på.